Ja, hej Elklasse. Nu skal I høre, vores modul mandag, det er ikke aflyst, men det er virtuelt. Og det virtuelle, det er via videoen, I får her. Øh, vi har haft de moduler, vi skal have, den norm, vi har i geografi, så vi må vente til på fredag og høre, om vi skal op i geografi som enkeltfaglig eksamen. Det ved vi fredag eftermiddag. Men når det er sagt, så skal I have tak for i år. Det har været dejligt at undervise i klassen, og af de 4 klasser, jeg havde, så var det den klasse, jeg altid synes, at undervisningen fungerede bedst i. Der var ro i klassen, og derfor var det til at undervise jer, og omvendt så skulle I også have en chance for at lære noget. Nu har vi haft NF-eksamen, og jeg er overrasket over, at det ikke er gået bedre, end det er generelt for klassen. Altså, jeg ligger med et snit på 3,9, det er ikke ret meget, og der var nogen, der klarede sig rigtig godt. Det var også forventet, så det var ikke overraskende. Det overraskende var, at der var relativt mange, som ikke klarede eksamen særlig godt. Og der tror jeg det, eller der ved jeg, at det er vigtigt, at I lige selv prøver at gøre nogle overvejelser over, hvad pokker det er, der er gået galt for jer. Og det er klart ud for det, jeg oplevede lige på dage, at det her med forberedelse, det er altså nummer 1. Og en ting, som I nok ikke har været så gode til, nogle af jer, det er selvfølgelig den aktive deltagelse i den daglige undervisning. Det er den vigtigste forberedelse. Men også når I nu skal op i et afgrænset pensum, I kender emnet, enten det er hydrologi eller fødevare, hvad det nu er, så gå ind og få læst de dele af pensum, som er relevant. Og gå ind og se på jeres noter til de pågældende dele af pensum. Der er så en ting, som nogle af jer desværre kom til at gøre, nemlig det her med, at I havde lært et oplæg udenad, og da det ikke er oplægget, der vurderes, det tæller noget, men ikke meget, så oplevede vi et par gange, at vi hørte endda meget fine oplæg. Jeg har sikkert også kommenteret det til eksamen, så det var et super flot oplæg. Men problemet er så, når vi bagefter begynder at spørge ind til de faglige ting, ja, så var der altså ikke så meget at hente. Og der har været tilfælde, hvor at oplægget alene nok har gjort, at man lige er kommet op og bestået med 0,2. Også en anden ting med oplægget, der var også nogle af jer, som havde rigtig meget med i det her oplæg. Faktisk kom for geografifagets vedkommende kom rundt om hele pensummet, et pågældende emne, i løbet af oplægget. Det er ikke nødvendigt. Altså hellere gemme noget, så vi har noget at spørge ind til at snakke om bagefter. Og I kommer nok til mange eksamener, hvor I skal komme med sådan nogle oplæg selv, så prøv at lade være med at fyre det hele af i oplægget. Og husk også, at det er altså ikke udenadslæreren, som vurderes her, men jeres evne til at indgå i dialog omkring det faglige stof bagefter. Ja, så det var sådan set, hvad jeg ville sige til jer. Så tak for i år. Det har været en fornøjelse at undervise jer. Og jeg ønsker jer prøv med de næste eksamener. Så ja, hej. Tak for det.